Det her, det er professionelle sportsidiot, og han kan simpelthen løbe så meget. Han løber mod nogle andre, som han siger. Sidste løb, der nåede han at spise en hotdog, inden han nåede målet. Og her ser vi ham. Kom så, gutter. Kom så. Ja. Jeg må ikke løbe så hurtigt på min træner, siger han. Han løber ikke. Øj, nu løber han hurtigt. Dommer! Hey, jeg må lige spørge dig om noget. Hvor mange hotdog æder du i løbet af dagen? Nej, jeg er næsten ikke. Jeg er cirka... Det er forskelligt. 5 om dagen, cirka? Nej, det er ikke forskelligt. Okay. Der er 0, så. Hey, er det ikke en, du kender ham derovre hen? Nej, hvad fanden? Du kan fandme ikke være om fortsæt. Bare fordi der kommer nogle mennesker. Dommer! Nu løber han hurtigt. Han er bange for mennesker. Han er lige opbommer lige lidt. Det er klasse. Det er kraftigt med klasse. Øj, mand. Han opbommer. Skal du kende på grillbaren? Hvad? Nej, ikke en skide. Du skal ind på grillbaren. Kom så. Han siger ikke, hvor langt der er. Ej. Hej, dreng. det var vist en, du kendte, bare Bjerg. Kom så over, Kiwi. Ej, ved du hvad? Nu holder du fandme ikke vores aftale. Du gemmer dig ikke. Høje knæforløftninger. Det der, det er en... det her, det er en video. Den blev lagt på YouTube. Det var lige til en mand, der stod derovre og kiggede på. Han har fået fans. Kæft, mand. Hvor er du billig, Bjørn. Han gemmer sig for en person. 5 armbånd på vejen her. Boo! Ja. Nu skal du gå langsomt. Hvis du ikke gør det, så er du altså totalt birdie. Lad mig lige høre. Kig mig i øjnene. Hvorfor gør du det her? Fordi jeg tager DSP.dk. Nej, det er sgu ikke særlig godt. Hvem var det, der var så god, som slog dig? Fik dig til at gøre det her? Ja, det var sådan en, der var sådan en penge. Med sådan navn. Jeg er sgu sej. Hey, bare kig. Den her video, den bliver lagt på Facebook. Bare kig. Han går langsomt. Hvad fanden laver du, mand? Vil I have en interview? Ja, vi skal lige have et interview. Skal du stille nogle spørgsmål, jo selvfølgelig? Ja. Hvor mange piger boller du om dagen? Nej, jeg bolder ikke nogen hver dag. Ikke hver dag? Jeg har kun bollet 4. Lidt ligesom Bautelli, eller hvad? Ja, det er jeg kun. Nej, jeg skal kun bollet fra stykke. Det skulle da ingenting, mand. Se, hvad der med. Hvad med det spil? Jamen, altså. Har du tabt i SB TLK? Ja.
Det så kun SP.dk, men altså, fint nok. Nå, SP. Velkommen. Det er sportslimmer. Når sådan navn hedder sådan ting, der har valgt alle der skal gøre det her. Det her, det er synd for Bjarme. Det er synd for Bjarme. Han er helt oppe at køre. Høj, man har lige været smadret vinduet. Væk med det der! Der, mand! Væk med det! Fail. Han smadrer.